Ringslyngen den er rigtig god at bruge til både nyfødte og de lidt større børn. Den fordeler vægten rigtig godt og er hurtig at tage på. Ulempen ved ringslyngen kan være, at du kun bærer på én skulder, så har du nogle problemer med skuldrene, så er det måske ikke den, du skal vælge. Til gengæld, hvis du får den fordelt godt ud over ryggen, jamen, så kan du faktisk få den til at sidde og støtte rigtig godt. Når du skal have den på, tager du den hen over hovedet. Sikre dig, at stoffet sidder godt rundt om skulderen, og at ringene er tæt på skulderbladet. Så skal du sikre dig, at allerede inden du kommer barnet i, så sidder den godt stramt, sådan at hvis du ligesom laver et gaffelgreb, så kan du mærke dit hofteben herover. Og så sikre dig lige, at den ikke sidder og buler og tvister alt for meget på ryggen. Så er du klar til at komme dit barn i. Tag det lille, lige så stille op til skulderen. Tag din frie hånd ned under ringslyngen. Og få benene igennem. Du kan bære både på maven og ude på hoften, men for at I bedst kan se, så binder jeg den her på maven. Find den nederste kant af ringslyngen og følg den og tjek, at den sidder fra din ene knæhase til den anden knæhase. Træk lidt ud i stoffet og forsøg at skubbe det op imellem benene op imod navlen. Nu tager du ved den øverste kant med et godt greb. Den kan godt være lidt stram, men jo strammere den er, jo mindre skal du lave bagefter. Og så folder du stoffet lige så stille op. Ligesom hvis du tager strømmebukser på dit barn. Og så sikrer du dig, især når de er helt små, at der er stof nok til, at det kan nå op midt på hovedet. Og det er fordi, der skal være nakkestøtte, for på de helt små børn, der har vi tyngdepunktet i hovedet. Er barnet mindre, så, og den eksempelvis sidder under albuen, kan du sagtens have lidt mindre stof herop. Når du har gjort det, sikrer du dig lige igen, at der sidder godt med stof ned omkring numsen. Og nu skal du til at stramme den. Den første vigtige ting her, det er, at du ikke har en masse overskydende stof på ryggen. Og det får du ved at forsøge at få alt det stof, der kunne være på ryggen, ført om foran. Nu ser, var der faktisk en del her. Når du så skal stramme, så i stedet for at tage ved hele halen på én gang, så tager du og strammer den stykke for stykke. En lille smule ad gangen. Og følg stoffet den vej, hvor det kommer fra. Så du starter med at køre horisontalt, og så skråt nedad hele vejen. Det er vigtigt, at du ikke strammer den for meget i bunden. Den skal egentlig sådan sidde rimelig løst, sådan at du kan få lavet sådan et godt dybt sæde. Hvis den sidder alt for stramt, og barnet laver sådan den karakteristiske, jeg bliver sur og spjætter med benene sådan her, vil den stram virkelig hurtigt ende herop. Nu skal du sørge for, at der kommer noget nakkestøtte til barnet. Det kan du gøre enten ved at tage en engangsvaskeklud og rulle ind i stoffet her. Hvis du har en lang hale, som jeg har her, kan du også vælge at tage halen og rulle ind og lave nakkestøtten. Det sidste, jeg gør, det er, at jeg tager fat i knæene her og skubber dem let ind og op. På den måde får jeg barnet lidt dybere ned, sikrer mig, at det runder i ryggen, og at der er stof nok til det her side. I kan se her, at barnet helst kan runde sådan som et C i ryggen. Det er ikke nødvendigt, at de gør det hele tiden, fordi børn med muskeltonus vil ofte sidde og følge med, men når de slapper af, så skal de kan sidde i den her rundede C-stilling. For din egen komfort, så sikrer dig, at ringslyngen den ikke har en masse folder på ryggen, så får den fordelt godt. Hvis du synes, den kommer for langt ned over armen, så kan du efterfølgende lige flippe den op her, så du har bevægelighed i din arm. Når du skal have barnet ud, så tager du ved numsen, løfter let, skubber ringslyngen op på skulderen,
Og så kan du lige så stille folde den af dit barn. Og så er den klar til brug igen, når du skal bruge den.